Når din bil har kørt sin sidste tur, så skal den skrottes. Det sker hos en af landets omkring 200 miljøgodkendte autogenbrugere. Inden du afleverer bilen, har du afmeldt den via den digitale skrotningsattest på borger.dk. Det sikrer, at du får udbetalt din skrotningsgodtgørelse på 2.200 kroner. Vi registrerer modtagelsen af din bil og udarbejder et stamkort med bilens stelnummer. Det er vores måde at sikre, at vi har styr på lige din bil og på, hvad der videre skal ske med den. Det første, vi gør med din udtjente bil, er at miljøbehandle den. Heri ligger, at vi aftapper bilen for væsker. Det gælder brændstof, kølervæske, bremsevæske og kølemiddel fra bilens klimaanlæg. Dermed sikrer vi, at væsker fra bilen ikke kan løbe ud og forurene miljøet. Væskerne, dem samler vi i tanke. Flere af væskerne kan genbruges. For eksempel kan smøreolie blive til en ny, ren baseolie. Når vi har miljøbehandlet din bil og sikret, at den ikke længere udgør nogen fare for miljøet, så undersøger vi altid, om der er dele i bilen, der stadig er så gode, at de fortjener et nyt liv på en anden bil. Det gælder både mekaniske dele og karrosseridele, en skærm, en forlygte, et velholdt sædeindtræk, et sidespejl. Alt, hvad der stadig virker og fungerer, og som vi mener, en anden bilejer kan få glæde af. Vi tager et billede af hver del, vi tager ud af bilen, og beskriver, hvilken stand den er i. Det gør vi både for at kunne prissætte den rigtigt og af hensyn til mekanikeren. Han skal nemlig kunne vurdere, om noget skal gøres ved delen, inden den kan sættes på en anden bil. Det kan være en skærm, der i grunden er fin og ubeskadiget, men som måske har en ridse, der skal udbedres. Når vi har taget et billede af den enkelte reservedel og noteret dens art og kvalitet, registrerer vi delen på computeren. Registreringen printes ud som en stregkodelabel, som vi sætter på den pågældende reservedel. Når reservedelen er registreret, bliver den synlig for værksteder og forsikringsselskaber. Ja, også du som forbruger kan slå reservedelen op på nettet. Vi autogenbrugere har 2 centrale IT-portaler, hvor alle vores dele kan findes. Det er nemt. Du indtaster bare din bils nummerplade eller stelnummer, så kommer alle de dele op, som vi sammen har på lager og som passer til lige din bil. Når vi har miljøbehandlet bilen og taget de reservedele ud, der er i så god stand, at de kan bruges igen på en anden bil, så sender vi den nøgne karosse videre til genvinding. Det sker hos en af landets store affaldsforarbejdningsvirksomheder. De kører de nøgne karosser igennem et shredderanlæg. Shredderen foretager en grovsortering af de materialer, bilen er bygget af, materialer, der går til genvinding og siden indgår i f.eks. produktionen af en ny bil. En trafikskadet bil bliver ofte repareret med genbrugsdele, især hvis den har nogle år på banen. Det er både fordi brugte reservedele er billigere end nye, og så er det for at spare naturressourcer på fremstilling af nye reservedele. Det gælder dog aldrig dele, der relaterer sig til miljø eller trafiksikkerhed, såsom bremser. For hver dag din bil holder længere, sparer vi naturen for energi og kostbare råmaterialer til at fremstille en ny. Din mekaniker kan hurtigt slå op, om der findes en brugt reservedel, der kan anvendes til lige din bil. Når din mekaniker har bestilt den reservedel, tikker bestillingen ind hos den autogenbruger, der har delen liggende. Og præcis som var det en hver anden vare, bliver den plukket fra lageret. Autogenbrugeren gennemgår typisk reservedelen lige en ekstra gang for at tjekke, at den er i orden. Derpå bliver den pakket og sendt med fragtmanden, så du eller dit værksted har den næste dag. Undersøg altid, om det kan betale sig at få repareret din bil med originale, brugte reservedele. Du sparer naturen for fremstillingen af nye dele, og din bil holder længere. Det er billigere for dig og mere skånsomt for naturen.